hvis vi rammer det hele i år, så vil det ikke være det mærkeligste i verden, synes jeg, hvis vi slutter i top 2. Der er jo en ekstra Champions League-plads og alt det her, for jeg synes egentlig ikke, at konkurrencen er så skræmmende. CV har jo forvandlet GF lidt til sådan en Brøndby 2.0, med at han har glemt at købe spillere ind, efter de er blevet mestre, og altså, jeg synes ikke, når jeg kigger på Midtjylland og FCK, at de skræmmer mig helt vildt. Jeg håber, alle derude også slår lidt koldt vand i blodet. Nu skal der være noget langsigtet udvikling i det her. Det håber jeg for det første, vi har startet. I forhold til den konkrete sæson, så synes jeg, at vi har en bred trup. Der er nogle gange, hvor vi sidder og tænker over, at der er en eller anden position, hvor vi virkelig mangler en venstre bak, eller vi mangler en central midtbanespiller, eller et eller andet. Her, der synes jeg, at vi har en bred trup, men vi har en trup, der mangler topniveau. De sæsoner, hvor Brøndby har klaret sig godt, og her, der, hvis vi tager 17-18 sæson og 20-21 sæson, der havde vi simpelthen nogle spillere, der var rigtig, rigtig gode, der var deres absolut bedste på deres position i Superligaen. Det har vi ikke lige nu. Og derfor, der vil jeg sige, det måske det er lidt bekymrende,